Hej med jer. Jeg viser lige en lille video af, hvad jeg tænker omkring den her weekendopgave, som alle elever har fået med hjem. Det skal blive til et puslespil omkring de forskellige tabeller. Her skal vi have lavet en tegning ud af regnestykket for tabellen. Hernede har vi gangeudtrykket, og herhen får vi resultatet. Så hvis nu man for eksempel har 4-tabellen, så starter man herhen med at skrive 4 gange, og så et tal i tabellen. Nu kan jeg lige sige 3 for eksempel. Herhen skal resultatet stå. Og så er meningen her, at man så skal tegne det. Det vil sige, at der skal være 4 grupper med 3 i hver. Og hvad man så tegner, det kan være et fedt, det kan være prikker, det kan være hus, det kan være stjerner, biler, hvad som helst. Så hvis det var mig, nu kunne jeg for eksempel tegne stjerner, så skal jeg have 4 grupper med 3 stjerner i hver. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Sådan der. Så kan man jo farve den eller gøre, som man vil, men ellers så er det her sådan set det første lille puslespil, der er færdigt. Alle eleverne har fået 11 ark med hjem, fordi der skal jo være 4 gange 1, 4 gange 2, 4 gange 3, 4 gange 4 og så videre, helt op til 4 gange 11, fordi det er den tabel, vi stoppede, når vi øver. Så jeg vil anbefale, at man bruger tiden sammen, både forældre og børn. Det kan være, at man har en mor eller en far, der er skidegod til at tegne, som tegner herop. Det kan også være, at børnene helst vil tegne. Så ikke se det som en opgave kun til jeres børn, men noget, I kan lave sammen med jeres børn. Og så vil vi nemlig blive rigtig glade for at bruge det i undervisningen. Rigtig god weekend og rigtig god fornøjelse.